Real Madrid snød os her i studiet i sidste uge. Ja, det gjorde de faktisk i begge kampe i sidste uge. Vi troede, det var mod Villarreal, de ville få lidt problemer, og ikke mod Las Palmas. Men sådan gik det så lige den anden vej i forhold til... Snød ikke mig, vil jeg sige. Nej, jeg ved, du havde spillet over tre mål i Las Palmas-kampen. Det skal vi huske at med. Men nu skal de så tage i bar. Men nu er der kommet et helt nyt pres på Real Madrid, for pludselig kan de ikke selv afgøre mesterskabet. Vi havde dem fra Burs siden, tænkte man, nu har de skabt det hul, der skal til, og så cruiser de den der hjem. Og jeg vil bare lige sige, at det kan godt være, at det er den mindste arena, de skal til i La Primera Division, men det er ikke noget rart sted at skulle forsøge at rejse sig, samle sig, komme tilbage på guldsporet, for det er det, de skal, Real Madrid, med en defensiv, der pludselig er begyndt at være hullet som en si, og med en offensiv, hvor netop tilbagevendte Gareth Bale fuldstændig dummede sig, var ved at sælge hele skidtet, ved at blive smidt ud med to kort inden for få sekunder faktisk i den seneste kamp. Så der er et eller andet også omkring... hvad skal vi sige, konsistensen, også omkring disciplinen, der halter i Real Madrid i øjeblikket, defensivt og også ude på længere ude i banen. Jeg frygter for Real Madrid, også for deres skæbne i virkeligheden i kampen her. Selvfølgelig er de favoritter, men det kan godt blive mere uroligt, end Zidane går og drømmer om. Jeg tror på en målrig kamp. Målrig kamp? Hvor højt skal vi op, han har sagt? Nej, men jeg kopierer bare mit dybt succesrige spil fra sidste runde, jeg siger over tre mål, Asian. Jacob, jeg noterede mig lige, de tre seneste kampe for Real Madrid, har de været bagud med 1-0 minimum. Nej, du skal han lægger op til en selvudnævnt genistreg. Ja. Ja. Nej, der er de der bagud. Ja, men, så det ligger jo meget godt i tråd. Ja, kan du huske den snak, vi havde, da de skulle møde Atletico på hjemmebane, Eibar? Du tænkte også, at Eibar de kommer på måltavlen, fordi de er så gode. De er bare ikke gode, når de møder rækkens bedste hold. Okay, de fik 1-1 i den omvendte kamp, men har ellers haft mega problemer mod rækkens bedste hold. Og selvom de i den her sæson har været bedre, end de nogensinde har været, så har de på hjemmebane tabt 4-0 til Barcelona, 2-0 til Atletico Madrid. Real, de strammer sig an nu. Nu. Men det er lige før, vi to kunne skabe chancer mod Real Madrid i øjeblikket. Det er så rigtigt, men nu kan de godt se, okay, nu er Barca overhalet os, godt når vi har en kamp i hånden, men nu kommer Barca og snuser lidt for tæt på. De strammer sig an her, de vinder til 0. Også selvom der venter en vigtig kamp i Italien. Fuldstændig. Jeg tror altså, jeg holder lidt på Eibar. Jeg tror, de scorer. Jeg går ikke helt all in på, at Eibar kommer foran og så taber kampen. Det giver altså også 8, hvis man Hvorfor? Er virkelig... Hvorfor tager du den ikke? Nej, kom nu. Kom nu. Fordi jeg spiller bare, at udholdet vinder, men begge hold scorer. Udholdet vinder, begge hold scorer. Ja, og jeg tager så den modsatte. Og du tager den modsatte. Så må vi se, hvad masser fra om den der shaky defensiv. Jeg kan anbefale et målspil. Real Madrid i hvert fald en tur i Eibar, inden de altså skal til Napoli her i næste uge.